Hej venner og velkommen til den her video. Det her det er den første episode af madlavning og af mad til madpakken. I dag så skal vi lave nogle af pølsehorn, og jeg kan lige give jer instrukserne i, hvad vi skal bruge. Vi skal bruge dejen her, 2 pakker af de her pølser, så skal vi have sukker til at lægge dejen i, og så skal vi have 3,5 dl lunken vand. Jeg har varmet vandet, så det er bare sådan at fylde op. Og jeg holder lige øje. Jeg kommer tilbage, når jeg har fyldt det hele op og gjort det klar. Så har jeg fået det gjort, og så kigger vi lige, hvordan man gør. Så er vi tilbage igen, og man skal have 1-2 spiseskefulde af olie. Det er lidt lige meget, hvilken olie det er. Det var 1, 2, det var en halv. Godt. Så skal vi have, det er varmt vand, det skal ned i. Så har vi en væskeblanding, og så skal vi klippe den her op. Jeg gør det, og så skal man ælte dejen færdig. Jeg kommer tilbage, når jeg skal gøre det. Hej, jeg fandt lige ud af, at jeg havde kun optaget få sekunder, men jeg har begyndt at ælte dejen sådan her. Der er mel her. Nej. To sekunder, jeg kalder lige på en. Mor! Kom lige! Nu må hun komme og assistere mig. Kan du ikke lige hurtigt tage noget mel ud af skabet? Kan du ikke lige hurtigt tage noget mel ud af skabet? Det går helt i klisterboks. Det er ikke så godt. Nej, men pas på. Kan du skrave det af? Du kan kun få det af ved at få tilpasset mængde mel. Nu kommer der mel på folk. Ej, nu er du... Du kommer til at spære for linsen. Hvad mener du? Jeg optog, da du kommer ud. Hvor er linsen? Den er lige bag skålen. Undskyld, I røv ud af billedet. Sådan, det er nok det her. Tror du det er nok? Ja, måske. Prøv at komme her med hænderne. Prøv at smuldre det af. Sådan der. Mel hjælper altid, folkens. Ellers så prøver du at hælde melet ind i dig. Hvis du skal bruge mere, så tager du så meget af gangen. Og det gør ikke noget ske, det bliver beskidt. Og den skal sådan være helt fin og sådan Den noget. skal være dejligt blød. Jeg tror, der skal ikke ret meget mere mel i. Prøv du bare at lidt rundt i det, du har. Ja. Det kan godt være, at det her klip det bliver lidt langt. Det er 2,5 minutter allerede. Så... lidt mere mel i. Jeg tror lige, jeg pauser den. Så, venner, skal den hæve 25 minutter, og så kommer jeg tilbage og laver resten af dejen. Ses. Hej.
ikke så godt. Pis og lort. Så fik jeg også det med. Der er sket det med dejen, at den er klistret fast. Det må den ikke. Som I kan se, kan jeg ikke få den ud. Så er jeg lige nødt til at tage og en lille ting, jeg glemte at fortælle dig tidligere, det var, at du kan lave lige, hvad du vil med det. Du kan lave boller, du kan lave alt det, du vil. Lige fra boller til pølsehorn til madmuffins. Hvad du har lyst til at lave. Så tror jeg, man kan arbejde med den. Og så skal der mel ud, som sagt, som der allerede er. Og nu skal vi bare rulle det. Og så eller vi skal dele det faktisk op i 4 lige store dele. Og 3 lige store dele. 1, 2 og 3. Den her 2. Godt, nu har vi skåret dem. Og så lægger vi part 2 og 3 herover i hjørnet. Og så begynder vi at rulle den her. Det går godt lige for forløbig, synes jeg. Mel ud. Det her ud og lægge, sådan. Og så skal vi bare rulle det. Den skal blive til sådan okay rund cirkel. Og nu prøver vi lidt mindre mel, fordi jeg puttede måske lidt for meget. Den må heller ikke blive for tør. Det er jeg bange for, den er blevet. Vi ruller den så godt vi kan. Og jeg kan heller ikke, hvis I nu prøver at lave det her, så jeg kan heller ikke rulle dem helt i. Det bliver lidt mærkeligt, ser det ud til. Vi må prøve os frem. Sådan, det var den første, og så prøver vi. Du skal finde en midt, så skal du skære ud i små trekanter. Så du kan lave pøllehornet. Jeg kommer tilbage, når jeg er skåret, for det her det går slet ikke. Så er det i ovnen, og vi kigger på dem, når de er færdige. I kan lige se dem her. De er derinde. Vi kan jo kigge på dem, når de er færdige. Så fik vi gjort det, og her er den. Det er kun en ud af mange, og jeg smager lige på den. Så. Oh, it's so crispy. Selvfølgelig er den meget varm, men den smager godt. Mor. Nu skal vi bare spise dem og hygge os. Så ses.